Han er her. Øj, det er perfekt, det er perfekt. Er vi klar? Vi nakker ham! Vi nakker ham nu! Vi nakker ham nu! Kom her! Og velkommen til den her video. I den her video skal vi til den på Freakable Prison. Og der tænker jeg nok, Bumi, hvorfor kan du flyve, og du kan sådan, ja, du game mode, og jeg ved ikke hvad i verden har du lavet? Har du hacket Freakable og sådan noget? Nej, det har jeg simpelthen ikke. Men jeg har simpelthen fået OP herinde, og det skal vi simpelthen udnytte i dag. Kan man godt sige det sådan? Jeg tror godt man kan sige, at man kan udnytte at have OP herinde. Og det skal vi jo selvfølgelig. Hvad er det her? Og der er en masse ting der. Hvad står der der? Fix.dk's madkasse. Please ikke rør hans mor. Ups. Ja, det var der ikke nogen, der så. Der er ikke nogen, der så det der. Ja. Men velkommen til videoen. I dag, der skal vi simpelthen sidde på Freakable, som jeg lige sagde lidt før. Og folk kan ikke se mig nu. Jeg er Vanish, og vi skal simpelthen føre nogle vanvittige trolls af i dag. Og det nok skal blive hyggeligt. Jeg tænker, at vi skal have lang vagt. Jeg tænker også, at vi skal bygge lidt mod vagt. Skal vi det? Jeg tænker altså lidt, vi skal. Og så skal vi altså have det rigtig sjovt. Det skal vi. Vi skal altså have det rigtig sjovt. Og ja, så hvis du gerne vil være dagens subscriber, så den kommer op på skærmen lige om 5 sekunder en gang, så skal du bare gå ned og trykke subscribe, og så vil jeg være rigtig glad for, hvis vi kan ramme 50 likes på den her video, så vil jeg altså blive rigtig glad. Så det håber jeg i hvert fald godt, vi kan. Yay. Og så dagens subscriber kommer lige op her. Så tillykke med dagens subscriber, hvis du skal være det, skal du bare gå ned og trykke subscribe og trykke på klokken. Bum. Så har du simpelthen med i Boomy Gang, og så kan du simpelthen være dagens Boomy Gang / dagens subscriber og sådan noget. Og som I kan se, vi har label på, så vi har den her lille højtaler ude for vores navn, hvilket er virkelig nice. Så vi kan simpelthen sådan tale med folk. Men det her tænkt mig, det er, at vi skal forklæde os som nogle andre. Og det kan man ved at gøre, fordi jeg har fået en command, der kan gøre sådan, så jeg kan forklæde mig som andre inde på serveren, hvilket er virkelig grineren. Og det tænker jeg egentlig også, vi skulle prøve. Så lad os først og fremmest se her. Okay, vi har nogle kits i hvert fald. Men tænker jeg, skal vi ikke prøve at skrive... Okay, lad os skrive Vanish her. Bum. Og så D. Og så player. Hvad skal vi så? Vi skal have en anden spiller. Er der ikke en anden nede i C? Ham der Karl der. Han ser meget interessant ud. Det gør han altså. Han hedder Karl er sej. Okay. Nu er vi simpelthen Karl er sej. Men det er lidt noget, man ikke selv kan se. Men vi er simpelthen Karl er sej lige nu. Skal vi ikke bare prøve at løbe rundt, hvor folk ikke kan slå mig? Lad os prøve at gøre sådan her. Skal vi prøve at slå folk? Jeg kan slå ham, Vagter, det gør ikke noget. Jeg synes, jeg er den sygeste mobber herinde, men det er da helt ekstremt. Okay, der er en vagt, ham skal vi lige passe lidt på. Okay, skal vi ikke gå herhen og fyre en hvad kan man kalde det, en casino troll af på folk? Lad os se her, okay. Lad os lige gå igennem et 0 her. Gemmer 0. Okay, lad os se. Hvad kan vi få i den her? Okay, det er 35.000 man kan vinde. Okay, nu er vi simpelthen tilbage, og jeg har simpelthen lige fået en lille command, vi lige kan fyre af. Som I kan se, jeg er jo eller man kan ikke rigtig se det, man kan kun se det af mig, men for andre folk, så er jeg simpelthen ham der Karl og sej. Og jeg tænker, skal vi bare fyre en mega syg troll af hurtigt? Så vi gør sådan, så casino. Så vi simpelthen får jackpot 1 milliard trilliarder. Vi spammer bare hele chatten med, jeg får jackpot. Prøv lige at tænke på, hvis det var i virkeligheden det her. Men lad os gøre sådan her. Sådan der, nu fik vi vi vandt jackpot. Og så go. Og så vi spammer det bare. Det skal bare, hvad sker der? Og så vinder vi en til. Det tænker bare, hvad sker der, med? Og så vinder vi en til. Vi vinder bare hele tiden en. Hej. Jeg ved ikke, Chola Freak er der ikke, der skriver. Nej, nu skal ham der Bertram også lige prøve. Han skal også lige se, at man kan vinde jackpot en gang. Og så kan vi lige... Og jeg synes, jeg elsker virkelig det her. Ej, hvor det griner. Hej. Vil du have nogle af mine heldige poletter? Vil du smage af mine heldige poletter? Her. Vi have nogle... Er I klar? Så nu ser det rigtig realistisk ud, som om vi spiller faktisk. Og lad os se, kan vi ikke få nogle gode ting? Okay, det er faktisk bare fake det her. Så ser det ud som om jeg... Ja, lol. Det ser bare ud som om jeg har jackpot hack og sådan noget. Nej. Okay, lad os gøre sådan her. Er vi klar? Nu gør vi det igen. Altså, nu kører vi. Folk de tror det er ham der Karl er sej faktisk. Og vi har fået nogle pickaxes til ham der.
Og så vinder vi en til gang. Øj, nej. Jeg vinder bare hele tiden, det gør jeg altså. Okay, lad os se her. Er der ikke en vagt et sted? Okay, lad os se her. Okay, skal vi ikke prøve at løbe rundt i Diamond Gear, som ham er Karl og Sej egentlig? Okay, nu gør vi sådan her. Nu ser det ud som om, at jeg logger ud. Jeg er vanish nu, så lad os lige prøve at flyve hen i spawn, og vi kan gøre sådan her Game Mode 1. Og så lad os prøve at gå rundt i Diamond Gear. Prøv at overveje, hvor griner det her ville være, hvis vi bare gik rundt i Diamond Gear. Men lad os lige gøre sådan her. Nu er der vagt vold i bag. Jeg kan se sådan noget, det er også lidt noget. Men sådan er det er også fint nok. Okay, vi er i Game Mode 1 her, okay? Og så lad os gøre sådan her. Okay, vi viser bare Diamond Gear på her. Okay, vi er i Unvanish, så nu skal vi passe lidt på en gang. Okay, så lad os gøre sådan her. Okay, så nu er vi simpelthen tilbage. Jeg tænker egentlig bare, at vi simpelthen bare sidder bare egentlig bare og troller lidt sådan her. Så vi går bare egentlig bare lidt rundt, og så skal man Diamond Gear lidt hver. Og så er der en, der skriver, Boomy, er det dig? Gud ej, mand. Gud ej. Okay, lad os have Diamond Gear på. Okay, lad os gøre sådan her, okay? Lad os gøre sådan her. Og så er der sådan her golden. Lad os gøre sådan her. Okay, er vi Unvanish lige nu? Okay, nu flyskriver, hvad fabler I om? Nu kan vi simpelthen rundt i Diamond Gear. Hej. Og det skal lige siges, jeg er stadig ham der Karl og Sej. Ham der vagt, der står bare og kigger. Hej. Ham der, han prøver bare at gå efter mig, han prøver virkelig bare at dræbe mig. Han vil virkelig gerne have mit gear. Jeg synes, jeg løber rundt i C med Diamond Gear. Hvad sker der for det her? Okay, lad os se her. Hvem er ham der deroppe? Er han sad deroppe, eller hvad? Vi slår lige ham der med hånden. Jeg er guden. Bare lige så, jeg er guden. Okay, skal vi prøve at løbe ind i vagterne? Okay, lad os gøre sådan her. Okay, nej, okay, det var den lige den forkerte. Det var smart. Det var rigtig smart. Okay, lad os prøve at gå hen til den anden. Lad os prøve at løbe hen til den anden hurtigt. Okay, der var en vagt der. Okay, jeg ved ikke helt. Og det er Marcy. Ham har jeg streamet med. Ej, det griner der. Okay, lad os se. Okay, der er nogle vagter derhen. Er der ikke nogen vagter derhen, eller hvad? Okay, der er nogen i den der vagtvogl der. Hej. Skal du have tæsk, eller hvad? Skal du have tæsk? Du kan ikke slå andre vagter. Okay, det bliver måske lidt et problem. Okay, der var lige sket nogle tekniske problemer, så jeg har simpelthen rødt navn op i chatten. Så ham der, Karl er Sej, han har simpelthen rødt navn. Så det ser ud som om han er ejer. Så det var sådan det er, så det ser ud som om han er bare lige for ejer lige pludselig. Men nu kan jeg simpelthen slå på folk, virkelig nice. Så lad os lige vagt på. Okay, der er en vagt der, der er Vagten sommer. Okay, lad os se. Okay, hvor er han henne? Okay. Jeg prøver sådan her, okay. Nu ser jeg, er ham der Sparkly Boy på egentlig? Okay, det er han ikke. Er han ikke også, okay, han har vagt ham der. Okay. Okay, lad os lave bagangreb på ham, okay? Vi laver bagangreb på ham, okay. Enchant Sharpness 4. Okay, kan jeg det? Okay, det kan jeg godt. Perfekt. Ej, hvor det griner det her. Okay, er vi klar? Okay, lad os se. Okay, vi ser vel lige det til ham, okay? Okay, han er her. Oj, det er perfekt, det er perfekt. Okay, lad os gøre sådan her. Game Mode 0. Er vi klar? Vi nakker ham! Vi nakker ham nu! Kom her! Get over here! Nej! Hvad sker der? Hvor er han henne? Nej! Hvor er han henne? Ej, lad os gøre sådan der. Okay, hvor er han henne? Okay, han er der. Okay. Så der, vi tager ham. Ja, vi fik ham! Nu ved folk bare, det er mig. Ej, nej. Vi fik en vagtkill. Ej, nej. Okay, lad os lige gøre sådan her. Nej, jeg kom til at tage... Nej, jeg ripper hans gear. Okay, lad os gøre sådan her V, og så lad os gå over i vagtstuen hurtigt. Lad os gøre sådan her Game Mode 1. Så lad os lige gå hurtigt over i vagt. Han er ked af det. Ej, det er synd for ham. Vi går ned og spawner alle tingene til ham, fordi at vi simpelthen synes, det er alt for synd for ham. Alle skriver bare hej YT og sådan, ikke? Okay. Altså, vi skal også gøre noget sødt mod ham, okay? Så lad os købe noget gear til ham her. Okay, nu kan jeg så købe en diamond helmet. Det er lidt en fejl, tror jeg. Nå, jeg kan også bare spawne den. Okay, sådan der. Ej, jeg synes altså, det er lidt synd for ham. Så skal vi egentlig ikke bare give ham alt tilbage her. Okay, lad os gøre sådan her. Der er alle mulige ting her, okay. Som man nok ikke lige skal lege med. Okay, så lad os lige, der er også nogle arrows her. Okay, han får lige 2 stag, okay. Sådan her, jeg har lidt ondt af ham, så jeg tænker lidt, at vi skal gøre det godt igen.
Det er altså lidt synd for ham det her. Okay, lad os gøre sådan her. Lad os se her. Okay, butik. Sådan her. Ja, okay. Så kan vi egentlig bare gøre sådan her. Okay. Lad os gøre sådan her. Protection 4. Okay, lad os gøre sådan her. Boom. Så lad os lige give hans ting tilbage, fordi det synes jeg simpelthen er for synd for ham, det der. Jeg synes altså, det var lidt tarveligt gjort, synes jeg selv. Så lad os give ham prot IV her. Lad os gøre sådan her. Bum, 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 bum. Så lad os... Iron Sword. Hvad kan vi sådan... Iron Sword. Jo, det kan vi... Enchant Sharp 4, tror jeg. Skal vi gøre det? Er det det, vi gør? Bum. Og så Power IV. Kan man ikke også få det? Jo, det tror jeg godt, man kan. Og det er bare lige for at være lidt sød med ham. Fordi jeg synes, det var lidt synd for ham, det der. Det var det altså. Det var altså lidt tarveligt mod ham. Så lad os egentlig tage det her op her, og så giver vi ham selvfølgelig det igen. Og så skal vi selvfølgelig nok få fjernet døden efter videoen her for ham. Så lad os se her, TP Sparrow. Okay, ej, så så miner han bare. Nej, hvor er det synd for ham. Og så står ham der bare deroppe og teabagger ham, som jeg har lært folk, at man skal gøre. Ej, det er synd for ham. Nej. Okay, lad os lige gøre det godt. Okay, vi gør det lige godt igen her. Ej, det er synd for ham. Det synes jeg altså. Jeg kan ikke huske, hvor mange stacks det er. Lad os bare give ham rigeligt med stacks her. Okay, jeg synes altså, det er rigtig synd for ham, så han får lige alle dem her. Han får lige alle dem der. Der fik han, nu kan han købe sig ud. Boom. Sådan. Okay, lad os se her. TP Spar. Okay, jeg synes, det er lidt synd for ham. Skal vi ikke behandle ham lidt ordentligt? Okay, lad os gøre sådan her. Så kan vi invensige ham. Okay, invensige. Okay, det kan vi ikke. Kan vi det? Jo, det kan vi godt. Sparrow. Okay, sådan her, bum. Så der skal også sådan her. Så bum, nu har han alle sine ting på sig igen. Sådan der. Nu burde han være glad igen. Nu burde han altså være glad igen. Og så fjerner vi døden efter det her. Så der fik jeg lige alle sine ting tilbage. Sikkert, det kan godt være, det var bedre gear end det han havde før. Det kan sagtens være. Og der står simpelthen stadig op i tab, at jeg er ejer, så det er meget grineren. Men jeg tænker, at det her bliver sådan måske lidt en serie-agtig, så jeg gør det fra hver sådan oppe fra A og oppe fra, altså sådan. Så nu starter vi C, så nu skal vi lige så stille op. Så nu starter vi fra C, så nu starter vi på B næste video. Næste troll-video laver han fra, så hvis du gerne vil se flere, hvis du har en virkelig vild idé til, hvad vi kan lave herinde, så må du meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Og så vil jeg i hvert fald altid sætte rigtig stor pris på, hvis du kan trykke subscribe, for at vi lige dræbe han, eller også lige at trykke like, fordi vi dræbte han med vagten, der skal du godt lige trykke subscribe og like og det hele. Det vil jeg i hvert fald blive rigtig glad for. Og så kan vi egentlig bare lige sige, kan vi lige teabag vagten? Jeg ved ikke helt, hvor han er, men når I ser vagten, så kan jeg bare lige skrive haha til ham eller et eller andet. Men ja, så lad os se næste video, om vi kan trolle nogle folk med voice chat, og lad os se, om der er nogen, der kan hoppe på den. Det ville faktisk være virkelig griner, hvis I kunne det. Men i hvert fald, jeg håber, du nåede videoen, og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Men i hvert fald, så ses vi i næste video. Hej! Ja, der skal man i baggrunden. Hvad fanden laver du? Jeg har ikke set dig sidde hernede. Kom på din ene stream. Og der vil jeg så gerne sige, at det er simpelthen det er en fejl. Mit værelse blev revet ned. Hvad? Nej, jeg er flyttet ned i kælderen selvfølgelig. Der er jeg flyttet ned, og så tænker jeg nok, jamen Boomy, hvad fanden... Hvad laver du, mand? Hvem tror du er? Altså, så flytter du bare ned i kælderen. Du er bare smidt ned i kælderen, altså. Nej, jeg har selv valgt det, ikke? Jeg har selv valgt det. Fordi jeg tænker, jeg laver masser af videoer. Jeg kan bare råbe så højt, jeg vil!